Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne støvle fra Biskor. Her er vi fat i en super smart model, som er en unisex model. Det er en Chelsea boots med elastik på begge sider, så den er lige til at trække på. Modellen her er lavet i sort glat skind, og med de her rågummisåler, så den har sådan et rigtig råt look. Det er sådan lidt et Dr. Martens look. Sålerne er dejligt bløde, fleksible, og så er de selvfølgelig også stødeabsorberende. Og skindet er også et rigtig lækkert skindmateriale. Der er tekstmembran i, så hvis skinnen bliver vådt her, så bliver fødderne altså ikke våde indvendigt. Og så har den altså rigtig uld indvendigt, så den er dejlig varm, men også meget åndbar. Og uld regulerer jo efter fodens varme. Så har man meget varm fod, så kommer man ikke til at svede, men man kommer heller ikke til at fryse, når det er rigtig uld. Det er altså noget af det bedste. Den her model er lavet på den lidt bredere læs, så den passer til en normal og en bred fod. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.